Jeg bliver svimmel over. I kigger der, ikke? Okay, det er ham den grimme. Nej, hvor jeg kan ikke komme. Ej, problem, mor. Spurgt. Du skal sige svaret. Han vil acceptere. Vent lige. Den accepterer. Din lyder. Puder. Mugi. Suk. Jeg har klame. Det var til dig. Kamera. Hvis gang er der for barn. Okay. Hallo, altså du forstår dansk, man. Okay, man. Hvad stod der nu, man? Og så er der reklamer. Vil I høre reklamer? Okay. Reklamer. Jampen grimme. Se der zombie der. Jeg ved godt, det er god musik på her. Vi har ikke jul. Hvad hører I, mor? Ja, I lukker jo mig. Hvad med dansk din ko? Kig på min trøje på Martins basse. Come on, mor. Forstår du nu dansk? Har I set nu? Rammetræ, mor. Milan. Men ser mine fingre. Tag mine... Adidas på. Vent lige. Oha, Boogie. Oha. Vi skal sidde på sengen og spise mad. Luk den helt op. Fuck, de ser sure med den. Oha. Amerikanere. Måske kan nogen lide det. Fuck, luk den helt op. Det er dejligt. Jeg glemte noget, jeg er Neymar-fan. Jeg er Ronaldo-fan. Han er syg Adidas, så nu er det ham, der skal snakke og alt det der tidspunkt. Vi skal lige se min tøj. Er det der? Det er bare dårlig musik, ikke også? Rejstop og vent op. Det er godt det bedste musik, vi har. Bare sæt dig ned igen. Jeg skal lige sige noget, inden vi går, ikke? At du trace you. Undskyld, det er bare Justin Bieber. Det er bare jul. Jeg skal gå lige der. Jeg ved godt, jeg går til at synge. Du skal bare ikke synge. Du gør sådan der. Jeg vidste det, Bus. Jeg ved mig. Jeg sagde det jo, Maja. Gå bare ned. Hvad skal du med? Tilbage til mig.
Hvad derfor han sagde det? For du er så... Men slå den bare ikke der, mor. Stå nu stille, din fast, dummer. Stå nu fast. Sådan der. Stil min ven, yeah. Men kan se mig lige der. Nej, men det gør lige der. Nu ændre. Og træd på mine ører. Se det hovedet, som sådan bøger. Okay, dommer sådan, man. Bitter, Vi skal lige se noget. Ja, vi skal lige se, kom lige hen din bus. Vi skal have hans trøje på, og se, hvad sagt jeg til at blive. Kom tilbage, har det godt. Ryk dig på. Lad den container. Vent, det skal smage. Man kan ikke se noget på grund af den fokus. Ja, tak. Det var bedre. Ej. Den var så grim. Aha, ups. Jeg holder den. Tak. Det er min tur. Ja, jeg skal hente noget. Kan I se det her blæk op, man? Jeg elsker krabsommertjok. Hvem var det, du sagde derude? Jeg sagde ikke. Det der Osama, ikke hvad? Hvornår? Der hvor I gik der var der banket på. Jeg så det. Vinduet. Jeg så det ikke. Hvad var det, han sagde? Det ved jeg ikke. Jeg hørte det godt, men jeg vil gerne høre det. Ej, der er en, der smadrer shop it! Ah, shit! Se hvad det er. Og så? Se det. Jeg rører dig ikke. Det er 2 sekunder. Okay. Fordi vi andre